Yes. Yes, supert. Der er vi klar. Okay, der var. Vi bare starter på. Se, jeg har hængt en masse sådan nogle figurer på tavler. Og nu kunne jeg tænke mig, at der var siger et eller andet til det. Hvad som helst. Hvad som helst. Ikke sandt? Så vi klarer at genskabe det, som vi har gjort de sidste dage. Eline, vil du ikke bare starte? Hvad som helst. Et eller andet. Hvad vi gjorde i går, har du tænkt med det? Vi lavede flere sånne... Ja. Parabler. Parabler. Ja, parabler. Ja, det er sådan et parabler. Det er helt rigtigt. Det gjorde masse, lagde vi. Kan du sige et eller andet om det? Vi fandt krydsningspunkter til linjen. Ja, til hvilken linje? X. Var det ikke? Nej, Y. Ja, se, vi så, har vi for eksempel en parabel der, så var vi interesseret i det krydsningspunkt der. Det er nemlig helt rigtigt. Netop. Og i dette her tilfælde, hvad var krydsningspunktet der? Minus 12. Ja, og hvis jeg skal være helt sådan pirkete, ikke sant, så er det jo slik, at et punkt har altid to koordinater. En x-koordinat og en y-koordinat. Så hvad er ligesom, hvis du skal sige, hvad er x, y-koordinaterne til det krydsningspunktet der? Hvor langt går vi y? 0, minus 12. Ja, 0, minus 12. Og dette her, det var altså skæringspunkt med y-aksen. Ikke så? Ja. Kjempebra. Mere, Johan? For å ta den streken, så måtte vi starte på det nederste punktet. Okay. Og så måtte vi gå en ut. Bundpunktet, ikke sant? Bunnpunktet. Vi starter på bundpunkt, netop. Og så siger du? Så måtte vi gå en til siden og en opp. En til siden, til hvilken side der? Til begge. Okay, så jeg bare, det er greit, jeg har 2 fingre der. Jeg går ligesom en til hver side og en op, og så, hvad sker der når jeg har gjort det? Da får du 2 punkter til. Netop. Der får jeg 2 punkter, som ligger på parablen. Supert. Hvordan går jeg videre der? Da går du en ut til, og så rett opp. Hvor mye må jeg opnå? 3. 3. Og videre? En ut og 5 opp. Og så en ut og 9 opp. 6. 1, 3, 5, 7. 7. Og så? Og en ut og 9 opp. Og hvordan tror du, det har gået videre? Det hadde vel gått en ut og 11 opp. Ja, og? En ut og 15 opp. Nei, 12, 13. 13. Ja. Så der var ser, at vi går en ud, og så går vi ligesom mere og mere op. Altid 8-tal. Næste 8-tal går vi op. Så det bliver ligesom bare smallere og smallere. Ikke så? Ja. Og det passer jo godt med den parablen der tegnede. Husker der det med de linjerne? Der blev det akkurat det. Ja. Ja, super flot. Mere, Rebecca? At når krydsningspunktet er et positivt tall, så ser man at det er mye mer til på den positive siden. Der det ikke er minus. Ja, altså toppunktet, eller? Ja, eller krydsningspunktet. Okay, krydsningspunktet med y-aksen? Ja. Ja, når det er, siger du? Når det liksom ikke er et minustal. Altså når det er et plustal? Ja. Her for eksempel? Ja. Så, hvad så? Da er det på denne siden, men hvis det er minus, så er det længere ned og til venstre. Okay, men du, se på dette her. Ja. Der, det er sådan, du mener? Ja. Men hvad med den her der? Ja, det er sådan. Den er på andre siden, ser du det? Ja. Stemmer teorien lige? Nej. Fordi det er noget med, at det kan enten være denne her venstre grenen som kytter, ikke sandt? Eller det kan være højre grenen som kytter. Ser du? Ja. Godmorgen, så godt du kommer. Hej. Ja, stik på. Det går bra. Det går bra. Men sæt dig her på første ret.
så vi jobber bare sammen. Så skal du få lov at pyste lidt, før du er på. Vi har simpelthen sagt så mange gode. Vi har sagt så mange gode ting allerede, altså. Okay, Ja. Så Rebecca, hvad siger du til teorien din? Må du vurdere den en gang til? Ja. Ja. Og slik er det der. Man kaster op teorier. Det var en utrolig god iagttagelse. Du har det. Og så må man over til, så er det kanskje andre, som kommer og siger, jamen se her, det stemmer jo ikke. Og der må man bare tænke nyt igen. Og slik er det også for store forskere, som holder på med naturvidenskab og matematik. Og sådan, de slænger ud teorier. Og så derfor har man forskningsfællesskabet, fordi så må forskningsfællesskabet prøve af teorierne. Hvad kan have noget med bundpunkter at gøre da? Kom igen. Mere. Du kan bare bytte, så vurderer vi. Kom. Ja, så alle de med bundpunkter på minus er på den siden da. Alle de med bøndepunkt. Ja, den er på andre siden af streken. Altså her, der har vi bøndepunkt her i minus 3,0. Ja. Altså på negativ side, hvis jeg forstår dig rigtigt. Ja. Den ligesom, der ligger bundpunktet ligesom i dette her på minussiden. Her ligger det på plussiden, ser du? Ja. Og der har den også negativ bundpunkt. Ja. Men det har kanskje noget at gøre med, om det er venstre gren eller højre gren, som kytter y-aksen. Ja. Ja. Hvis det er højre gren, som kytter y-aksen, der lander ligesom parablen ytte på venstre siden, ikke så? Hvis det er venstre gren, der kytter y-aksen, ja, der lander parablen ytte på højre side. Ser du? Mm. Ja. Vældig bra. Vældig bra. Ja, det var jo utrolig mye allerede. Elida, er du klar? Ja, jeg Ja. var lidt varm. Kan du by på et eller andet? Altså, vi har sagt dette her, at dette var et vigtigt punkt. Ja. Vi har sagt dette med en yt, en op, en yt, 3 op, og så videre. Vi har begyndt at se på, hvad er det for regler, som afgør, hvor lander parablen. Ja. Okay. Kan du finde på mere? Det er bare et spørgsmål. Er alle bunnpunktene på plussiden, eller på den? Nej, altså Men er de på 4 alle sammen, de bunnpunktene? her, mener du? Nej, på pluss, ikke minus. Den der? Ja, den er på 4. Den er på 4,-4. Okay, men er alle på liksom? Den er på minus 3,-1. Nej, jeg mener alle de som er liksom pluss da. At Ja. Det stemmer. 2,4. Det er simpelthen fordi, ja, det er dårligt materiale. Okay. Det er ukreativt af mig. Nej, Jo, men det er det. Fordi så tror du, der skal være et eller andet med, at alle bundpunkter, de skal have første koordinaten 4, hvis de er på plussiden. Ja. Ja. Det er bare lurt. Ja, men det er klart, når jeg ligesom gør det hver gang, så tror du selvfølgelig det. Og det har det ikke jeg trængt at gøre i det hele taget. Det er bare fordi, at jeg tænker, 4, det er bare. Ikke sant? Ja. Ja, vil du sige mere? Om den, må jeg sige. Du kan sige hvad som helst, at det er sådan, som du husker. Der er fine ting, vi ikke har sagt ændre. Hvis jeg må tipse lidt der. For eksempel så var der dette her med sammenhæng mellem ligesom figuren og formlen. Sammenhæng mellem figur og form? Ja, med det der y er lig x i anden plus. Der kan du huske noget, Rebecca. Hvis du deler bunnpunktet på minus 2, nei, ganger det med minus 2, Okay. så får du formen. Okay. Kan du bare hjælpe os med det, hvis vi nu tager denne her? Ja. Det må jeg bare skønne helt præcist. Hvad er det, jeg skal gøre? Bare sig, hvad jeg skal skrive. Du skal dele minus 16 på, nei, gange minus. Fordi du siger, vi bare lige siger bundpunkt, koordinater til bundpunkt. Hvad var det? Minus 16. Ja, altså et punkt har altid 2 koordinater. Hvad er x-koordinaten? Hvad er y-koordinaten til bundpunktet? Ser du det derfra? Ja, det er minus 2.
Ja, minus 2 på x-pladsen. Og hvad var det på y-pladsen? Minus 16. Minus 16. Jeg bare skriver, at det var bundpunkt. Dette var koordinaterne til bundpunkt. Og så sagde du, det som vi jo er interesseret i, vi vil have noget et eller andet. Sådan, ikke sandt? Husker du det? Det er noget sådan, vi vil have. Og nu skal vi hjælpe hverandre med, hvad skal der stå på de pladserne der. Og så siger du noget. Du siger, at bundpunktet er vigtigt for at fortælle dette. Jeg tror, det er det, du skal. Ja, men det er godt på vej. Det er godt på vej. Bundpunktet er vigtigt. Hvordan? Vi må hjælpe nogen. Det er vanskelige grejer. Er det minus 2 gange minus 2? Se her. Det var jo det, at bundpunktet den har en x-koordinat og en y-koordinat. Ikke sandt? Og det vi opdagede, det var, hvis vi tager x-koordinaten og ganger den med Minus 2? Med minus 2, så får vi 4. Så får vi 4, og hvad skal jeg bruge 4 til? 4x. Der. Og Rebecca, du gjorde noget vældig vigtigt nu. Fordi du tager i y-koordinat, og ligesom begyndte at jobbe med den. Den hører jo til bundpunktet den år. Ikke sandt? Og det er vældig vigtigt, at vi opdager, og når vi skal have kommet fra bundpunktet til y-trykket, er det der x-koordinaten eller y-koordinaten, vi skal gange med minus 2? X-koordinaten. Og det her med y-koordinaten, det er utrolig bra, at du har taget det op nu, og det skal vi nemlig jobbe videre med i det nye stof i dag. Så det er kæmpe vigtigt, at vi har blevet opmærksom på det, at når vi skal herfra til dit, så tager vi altså først x-koordinaten, og den ganger vi med minus 2, ikke sandt? Vi tager x-koordinaten, og så ganger vi med minus 2, og så får vi 4. Okay? Så var der også, så skal der jo også stå noget der. Ikke sandt? Så ser du på krydsningspunkter, som er på den er det minus 12. På den der minus 12. Og prøv at se her. Krydsningspunkt med y-aksen, den har jo 2 koordinater. Den har 0, minus 12. Og så siger du, for at få til dette, der skal jeg tage den der minus 12'eren. Så det vil sige, der skal jeg have en minus der. Minus 12, ikke så? Skal vi prøve at tage en til? Eller først så vil jeg vide, er der noget i dette her, vi gjorde nu, hvor de andre tænker, hvad skete der nu? Ja? Hvis vi ikke har skrevet op på en måte parabel, og vi ikke vet at skjæringspunkt er 12, hvordan finder vi ut av det i formlene? Ja, altså vi må have en parabel at se på, for at få til dette. Men hvordan skal vi regne tabellen for at så få parabelen på en måte, eller? En gang til. Jeg skal bare skjønne, hvad du mener. Ja, eller hvis vi skal have formelen, så skal vi lage en tabell, og så skal vi lage en parabel. Men hvis vi ikke har det sidste stykke på modell, det sidste lille, så går det jo ikke. Eller? Det er jo en vej at gå. Altså jeg har vist der, hvis vi starter med et yttryk, og jeg bare slænger yttrykket til der, så har jeg spurgt, hvordan ser det ud? Så gik der fra yttrykket til parabel. Okay. Nu går jeg på en måde andre veje. Ja, okay. Fordi jeg siger, jamen går det egentlig bra, hvis jeg nu bare har parablen der? Går det egentlig greit ud fra parablen og se, hvad yttryk er dette? Ja. Så dette er spørgsmål om at gå andre vejen. Der hjælper det der ikke ligesom at lage tabel, ser du det? Ja. Giver det mening? Ja. Bra. Super godt spørgsmål. Skal vi bare prøve at tage en til? Nu er det sådan, nu har jeg ret mig lidt ud, så jeg vil ikke så gerne tage den, fordi så bliver det bare grøn. Men jeg kunne jo tage denne her, den er jo også kæmpefin, den, ikke så? Skal vi bare prøve en gang til? Og jeg tror, vi skal faktisk gøre det på samme måde. Starte med at læse tingene af, vi brygger, og så lage tabel. Så du, Eline, du kan bygge på noget nu, som er vigtigt for, vi skal lage formel for denne. Så vi skal lage en ny en? Altså, jeg har en parabel der. Ja. Den er anderledes end den, ikke så? Mm-hmm. Den har en anden formel. Er du enig i det? Ja. Ja. Vi skal se, om vi klarer bare at læse af nogle ting, som er vigtige, for at vi kan lage formel.
Hvad er vigtigt? Hvad må vi have? Tallene. Ja, hvilket tal? Minus tal og plus tal. Ja, men her der trængte vi, hvad trængte vi for at lage den formel? Der trængte vi. X og Y. Ja, vi trængte skæringspunkt med y-aksen, det var det du sagde. Ja. Og hvad trængte vi mere? Bunden. Ja, de to tingene trængte vi for at lage den formel. Okay. Så hvad trænger vi nu for at lage formel? Bundpunktet. Ja, jeg bare skriver her bundpunkt. Hvad er det? Det er der, hvor de møtes. For å si det sånn. Ja, kan du se det derfra? Minus 4 og... Nej, den er på minus 3 der. Ja, minus 3. Komma 6. Står det? Og hvad er det med 6? Det er her, du tænker på nu? Er det 8? Her er det rigtigt, der står 6, men er det bundpunktet, du? Nej, Nej, hvor er bundpunktet? det er dernede. Ja, så det er minus 3. Vi skal altid have 2 koordinater for at have et punkt. Minus 3, ja, Vi klarer ikke at se minus 1. Okay, Men du er enig i den der bundpunktet, og du så, at du syrede dig bort der. Ja, supert. Og der er flinke nu og skønner, at altid, når vi snakker om punkt, der må vi have 2 koordinater. Bare at sige minus 3, bundpunktet er minus 3, det er ikke noget punkt. Et punkt, der må vi vide, hvor langt skal vi gå den vejen, og hvor langt skal vi gå den vejen, for at komme til et punkt. Derfor trækker vi altid 2 koordinater. Så kan vi sige minus 3, hvis det er det, vi vil have tag i. Det er første koordinaten, eller x-koordinaten til bundpunktet. Det er ret. Skønner du det? Ja. Okay, vi trænger bundpunktet. Kan du sige mere, vi trænger for at få lavet den der formel her? Du var godt på vej. Du tog også tag i dette. Ja. Det trænger vi jo. Er du ikke med på det? Jo. Ja, så sig det. Hvad trænger vi? Ja, skæringspunkt med y-aksen. Ja, skæringspunkt med y-aksen. Kan du se det derfra? 8 er det ikke? Ja. Og mere? Det klarer ikke det. Når du skærer y-aksen, hvor langt, hvad må x-koordinaten altid blive, når du ligger på 0. Ja, så det bliver 0,8. Ja, helt super. Se, nu har Eline, hun gjort alt læsearbejdet. Elita, der kan du gå videre. Nu skal vi prøve at lage en formel ud af dette. X er lig... Nej, y er lig x arm plus 6x plus 8. Ej, jeg går høner, altså. Er alle sammen enige? Jeg skjønner ikke helt, egentlig. Nej. Ved du hvad, Elita, det gik simpelthen for fort. Okay. Nu må du forklare det så bra, så alle skjønner. Altså, jeg er enig, det er rigtigt. Du skal bare forklare. Ikke sant, fordi først har du x'en i arm. Hvad for en x? Nu må du være tydelig. Hvilken x? Der er ligesom masse x'er ytterpå. Den x'en. X-koordinaten til til bundpunktet, ikke sandt? Okay, er det ikke den, du har? Ellers så ved du jo ikke, hvilken x-koordinat du snakker om. Nej, okay. Vi tager 3 minus. Altså x-koordinaten til bundpunktet, og hvad gør du med den? Ej, nu var jeg y-pædagogisk, fordi der tog jeg blå først. Se, nu var det jeg, som var y-pædagogisk selv. Det er så godt gjort. Du vil bare sige blå, og hvad gør du med den? Så ganger du det med minus 2, og 3 ganger 2 er 6. Hvorfor skal jeg gange det med minus 2? Må man alltid gjøre det? Hvorfor gør du det, Elita? Er det fordi det var en regel? Ja, det opdagte vi i går. Vi opdagte det i går, eller det var egentlig lidt jeg, som opdagte det. Jeg var ikke så god til at få jer til at opdage det. Jeg gjorde det alt for fort. Jeg skulle have haft mye med eksempler, så der kunne opdage det. Men jeg opdagte i hvert fald, at når du læser af bundpunktet og ganger
x-koordinaten til bundpunktet med minus 2, så får du akkurat det tallet, som står der. 6. Ja. Husker du det lidt godt? Ja, og siden det er 2 minus, så er det en plus 6 bare. Ja, fordi minus 3 gange minus 2 giver 6. Ja. Akkurat som her, minus 2 gange minus 2 giver 4. Ja. Okay? Så nu har du forklaret en af de tal, Elina, så skal vi forklare... 8 er skjæringspunktet. Oppe. Ja, nu skal jeg være rigtig pirkete. 8 er ikke et skæringspunkt, men 8 er... Det er i koordinaten til skjæringspunktet. Med Hæ? med y-aksen. Med y-aksen. Det siger du igen. 8 er... 8 er y-aksens skjæringspunkt-koordinat. 8 er y-koordinaten. Okay, 8 er i koordinaten Til? til i skjæringspunktet. Med Hæ? med y-aksen. Med y-aksen. Ja. Super, det er super matematisk. Slik må man bare træne, ikke så? Så den her, den bare tager sig en tyr, den skal ikke blive ganget med nogle ting eller noget. Den bare går ret ind, ikke så? Er det greit? Mm. Johanna, nu tror jeg, det må blive din tur. Og det du kan gøre nu samme job, som Eline gjorde i start. Vi skal læse af, vi tager den parabel nu. Vi vil derfra og til formelen. Vi vil læse nu af de tingene, som er vigtige. Hvad er vigtigt? Ja, 4 Ja, 4. minus 4, nej 4 bare. Og så er det 16. Ja, nu vil jeg gerne være ordentligt pirket. Hvad er det, du læser af? Hvor kommer 4 fra? 4 kommer fra x-aksen. Ja, Og der er og det- hvorfor, hvad er det, der er interessant på 4? Hvad Det har du? er det nederste punktet. Ja, altså bundpunkt. Bundpunktet. Okay, jeg skriver bundpunkt. Der står bundpunkt. Men nu er det jo det, der er ikke noget punkt, der bare hedder 4. Ja, det Hvad er hedder det? 0,4. Se nu her. Det punkt, der er hvilke koordinater har det? Hvor langt skal du yde x-aksen? Og minus 1. Ja, altså har det koordinaterne. Minus 1,4. Minus 1,4, der går jeg først minus 1 ydt x-aksen og 4 ydt y-aksen. Ja, det er 4 minus 1. 4, minus 1. Super. Det var bundpunktet med 2 koordinater. Okay, det trænger vi. Ja. Hvad trænger vi mere? Vi trenger 16. Ja, Som er 0,16. ja! Ikke noget bare 16. 0,16 er et punkt, og nu skal du få lov. Hvad et punkt er det? Det er... Toppunktet. Ah. Ja, okay, fordi du mener, det ligger i toppen. Ja. Der er jo ikke nogen top, du ved, jeg godt parabel bare fortsætte. Ja. Ja. Men hvad er det, der sker? Skjæringspunktet Mellem, mellem x og y-aksen. nej, ikke mellem x og y-aksen, men mellem parablen Parabel og og y-aksen. y-aksen netop. Og det overgår vi ikke skrive skæringspunkt mellem parablen og y-aksen. Det bliver ligesom kæmpe slidsomt, ikke sandt? Så vi skriver bare skæringspunkt. Det betyder skæringspunkt. Er ikke det kort? Y-aksen. Skæringspunkt med y-aksen. Det holder for matematik. Ikke norsk stik, det der. Okay? De 2 punkterne trænger vi. Hvordan skal vi bruge de nu, Rebecca, for at få laget et sådan der algebraisk udtryk? Det er et algebraisk udtryk for den parabel. Hvad skal vi gøre? Da skriver du y er lik x i annen pluss 8x pluss 16. Er dere enige? Ja. Ja. Dere siger bare ja. Fordi 2 ganger 4 er 8. Så Hvad var det, vi skulle gange med? Minus 4. Minus 2. Minus 2. ja. Men hvordan blir Og det det er pluss? da? pluss. Så da blir det minus 8. Ja, fordi her der skulle vi tage den der 4, og så skulle vi gange med minus 2. Ja. 4 gange minus 2 giver, Minus 8. altså bare gør jeg sådan. Og 16'eren der, hvordan med den? Er der fornøjet med det?
Ja. Den bare går ned der. Okay. Ja. Vi kunne jo godt prøve at tage det derovre. Skulle vi ikke bare prøve det? Nu må vi bare sny lidt på opgaverne. Nu tror jeg, Elida, nu bliver det dig, som skal læse af de tingene, som vi trænger. Så kan Eline etterpå lage formlen. Hvad trænger vi? Det er x-aksen er 4, men den er på 0, så det er 4,0. Ja, 4,0. Hvad er det koordinaterne til, hva'? X og y-aksen. Ja, men hvad ligger der akkurat? Det er bunnpunktet. Bunnpunktet. Og så er skjæringspunktet 16 Skæringspunktet med parabelen. og hvilken akse? Y-aksen. Ja, skæringspunkt med y-aksen. Det er? 0,16. Yes. Sådan. Nu har Elida, hun har læst af. Eline, kan du hjælpe os videre til at få et algebraisk udtryk? Hvad skal vi gøre? Da blir det i eller x-en. Helt rigtigt, ja. Hvad skal du gøre nu? Hvad skal du tage? Hvis vi skal have et eller andet, hvor mange x'er og et eller andet der, ikke sandt? Hvad skal du gøre for at få det tallet? 8 Hvad gør du med... Hvad gør du? plus gange 4 ganger 2 blir 4 skal du have. Og hvad skal du gange 4 med? 2. Minus 2. Minus 2. Det blir 8. 4 gange minus 2. Pas på. 4 gange minus 2 bliver... Ja, 4 gange 2 bliver 8. Ja. 4 gange minus 2. 4, jeg ved ikke. Så må det der hjælpe. 8 minus. Ja, det bliver minus 8. Minus 8. Ja, det er kæmpe vigtigt, ellers så bliver det helt syrtet. Er du enig? Ja. Så husk, det er minus 2, vi skal gange. Okay. Netop. Og videre, Eline. Så blir det 16. Ja. Helt rigtigt. Det var det. Det ble akkurat sånn som det forrige. Og det kan vi jo ikke blive. Som den ved siden av. Ja, jeg ser. Se, den her, den skærer faktisk på 15. Ja. Det er det, som er forskellen. Hvad skal jeg ændre her da? 15 og 16. Ja, altså den skærer på 0,15, og så skal der stå 15 der. Ja. X i A, er det alltid sånn? Den her, Ja. Oi, men det, jeg prøv at se her. Ja. Lidt senere, der kommer det til at stå et tal foran x i anden. Okay. Men når vi kommer til at skrive et tal foran x i anden, der kommer der til at ske noget med parabelformen. Der bliver det ikke bare sådan 1 yt 1 op, 1 yt 3 op, 1 yt 5 op. Det er den, fordi det altid er x i anden. Det er derfor, vi altid får akkurat denne form. Ja. Hvis der står noget andet foran x i anden, hvis der for eksempel står 2, så kommer der til at ske det, at parablen bliver mye smallere. Det ved du jo godt, en parabel kan blive smallere og bredere, ikke sant? Ja. Det har du prøvet. Ja. Hvis der står en halv for eksempel, så bliver den bredere. Og der bliver alting pludselig mye mere kompliceret. Så derfor, vi starter med at undersøge dette, hvor det bare er x i anden. Ja. Så længe vi har 1 yt 1 op, 1 yt 3 op, 1 yt 5 op, der er det altid x i anden. Ja. Men vi kommer til det andet. Jeg er helt sikker på, at det er der klarer det jo. Ja. Nu kunne jeg godt tænke mig at udfordre det her skikkelig. Fordi nu har vi et blankt ark. Og nu gør vi det. Nu bare placerer jeg et punkt, et eller andet punkt. Og så skal vi sammen lage en parabel, og så skal vi lage en formel for den. Og det er nemlig akkurat det, som der skal gøre på arbejdsstunden etterpå. Så jeg bare nu lager et punkt her. Og nu skal jeg ikke tage 4. Det er ved at være en lejark, ikke sant? Så nu tager jeg kanskje
Her. Ej, nu blev det minus 4 igen.